Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. For lidt tid siden der lavede jeg en træningsrutine, som I kan hoppe ind og se heroppe, hvis ikke I har set den. Men jeg fik stillet en masse spørgsmål i kommentaren under, og så tænkte jeg egentlig, at jeg vil lave en Q&A omkring træning og alt det her. Så jeg spurgte jer inde på min Instagram, om I ville stille nogle spørgsmål vedrørende træning, og det har I så gjort. Inden jeg lige begynder at svare på de her spørgsmål, så vil jeg gerne sige, at jeg har ikke trænet i lang tid nu. På et tidspunkt så trænede jeg virkelig, virkelig meget, og jeg gik rigtig meget op i det og spiste helt vildt sundt. Så ja, altså jeg vil snakke om sådan både den gang, hvor jeg trænede rigtig meget, og min erfaring med det, og så vil jeg også sådan lidt fortælle om, hvordan det er nu og sådan. Så ja, det vil jeg bare lige have på plads, inden vi starter, og så synes jeg egentlig bare, vi skal komme i gang. Så det første spørgsmål er fra en, der hedder Annika, som spørger, hvordan får du din mave fast, hvis man kan sige det sådan? Og min mave er ikke fast. Altså jeg har som rigtig mange andre kvinder eller piger sådan en lille fedtdille under navlen, og der er min mave bestemt ikke fast, og på billeder, altså man kan ikke se det på billeder, altså det er jo ikke sådan en dille som sådan vel, men der er lidt ekstra fedt, og min mave er bestemt ikke sådan helt flad. Så spørger Mathilde Sofia her, hvad er sundhed for dig? Og det er et super godt spørgsmål, fordi sundhed for mig, det er en balance mellem at spise sundt og nærende mad, og så også kunne spise slik i weekenderne for eksempel. Jeg havde engang en periode på halvandet år, hvor jeg ikke spiste slik eller sodavand eller kage, og det har jeg også lavet en video om, så den kan I hoppe ind og se, hvis I vil høre mere om det. Ja, altså det var en super dårlig idé, vil jeg også sige i videoen, fordi efterfølgende, der har min krop jo ikke været så vant til sukker. Nu her i dag, så får jeg det virkelig dårligt, når jeg får for meget sukker. Og altså, det er sådan blevet bedre med tiden, men lige efter, da jeg begyndte at spise slik igen, der fik jeg det virkelig dårligt efter 3 stykker slik eller sådan noget. Så ja, altså sundhed for mig, det er en balance mellem at kunne spise noget sundt, og så stadigvæk også kunne spise et stykke kage eller drikke en sodavand nogle gange. Hun spørger også, om jeg har et bestemt mål med min træning. Og altså, dengang jeg trænede rigtig meget, der ville jeg bare gerne være sådan fit, siger man det. Altså jeg vil ikke være muskuløs som sådan vel, men altså jeg vil gerne være markeret, men ikke på den der six-pack måde. Jeg vil også sige, at mit mål det var også at have en sund krop. Altså ikke bare for at se godt ud, men også ligesom have en sund krop og komme ud og bevæge sig og sådan noget. Så er der en her, der spørger, om jeg har nogle gode øvelser til inderlårene. Og til det der vil jeg sige, at altså, du kan jo godt lave øvelser rettet mod maven for eksempel. Og du kan godt lave øvelser rettet mod lårene. Men altså, hvis du vil tabe dig, så fungerer det bare ikke sådan, at du kan træne et sted, og så taber du fedt der. Når du for eksempel vil tabe dig, så laver du en masse konditionstræning for eksempel, og så sådan bestemmer kroppen selv, hvor det er, den sådan ligesom smider fedtet først. Det kan være, at den først smider det på lårene, det kan være, at det først er på maven, det kan være, at det først er på armene, det kan også ske, at det er på brysterne. Og det samme sker igen, hvis du tager på, altså det kan være, at fedtet sætter sig i brysterne eller på lårene. Det er ikke noget, du selv kan styre, det er bare noget, sådan kroppen gør sig selv. Det er lidt svært for mig at vise en øvelse i den her video, for jeg har egentlig bare tænkt mig at besvare spørgsmål, men du kan sådan lægge dig på siden, og så køre benet og få ned sådan her, det skulle i hvert fald træne ind af lårene. Så spørger Emilie Brissing mig, hvad der motiverer mig til at træne, og det er et rigtig godt spørgsmål, fordi jeg ved selv, hvor svært det kan være at komme ud af døren og komme i gang. Altså for mig, der har jeg gerne sådan vildt træne, og altså jeg har syntes, det var sjovt, og der var også, jeg har også haft perioder, hvor jeg bare slet ikke kunne lade være, hvor jeg gik op og trænede fitness hver evig eneste dag, for jeg kunne ikke lade være. For nogle af jer lyder det måske ikke så realistisk, men jeg ved ikke, nogle gange, altså det er bare at have det rigtige mindset. Man kan for eksempel, det har jeg gjort, lavet en baggrund på min mobil her, hvor jeg har sådan sat billeder ind af en flot krop, eller noget sundt mad, eller et eller andet motiverende citat. Fordi når man så kigger på det, så er det jo så meningen, at man skal blive motiveret til at træne. Men ellers, så har det altså virkelig meget med ens indstilling til tingene at gøre. Fordi det er altså mega kedeligt at træne, hvis man bare overhovedet ikke gider det. Men så er det også det, altså man behøver ikke at lave fitness. Man behøver ikke at spille håndbold, eller hvad det nu er. Man skal måske prøve at finde en sport, som man selv synes er mega sjov. Og det kan være, at du skal prøve 5 forskellige ting, eller 10 forskellige ting, før du finder noget, som ligesom er dig. Det er egentlig bare at sådan finde ud af, hvilken sportsgren der er jer måske, og så kan det motivere jer helt vildt. Okay, så er der en her, der hedder Iben, der spørger, hvor mange gange jeg træner om ugen. Og dengang, der var det sådan meget forskelligt. Jeg havde perioder, hvor jeg trænede hver dag. Jeg havde perioder, hvor jeg slet ikke trænede. Og det var måske ikke så sundt, jeg skulle have fundet en balance mellem det hele. Men ellers så lå den på en sådan 2-3 gange om ugen. Så trænede jeg en times tid ad gangen. Nogle gange mere, og nogle gange mindre.
Men det kommer også lidt an på, hvilket humør man har været i, og hvor motiveret man er selvfølgelig. Så er der en her, der spørger mig, hvor længe det har taget mig for at opnå den krop, som jeg har nu. Og jeg vil sige, at min krop har altid set fin ud, og den har egentlig altid været god, ikke for at lyde provokerende vel. Men jeg har ligesom ikke sådan... Jeg følte, jeg har haft brug for at træne. Det var bare noget, jeg gerne ville, også for ligesom at få nogle flere markeringer. Fordi det har jeg jo selvfølgelig ikke haft sådan bare af natur, vel. Men altså, der var ikke sådan så meget arbejde i det for ligesom at opnå den krop, som jeg har nu. Jeg har ikke trænet i lang tid, og min krop ser jo sådan stadigvæk god ud, kan man sige. Jeg har et meget højt stofskifte, så derfor så tager jeg ikke så lidt på. Jeg er i hvert fald tilfreds med, hvordan min krop ser ud nu, og jeg træner sådan virkelig, virkelig sjældent, for at være helt ærlig, jeg vil ikke sidde her og lyve for jer. Jeg er ikke meldt ind i fitness eller noget, så når jeg træner nu her, så er det herhjemme. Men ellers så vil jeg rigtig gerne sådan begynde til boxing på et eller andet tidspunkt. Jeg føler bare ikke lige, at jeg har tiden til det nu, og det er sådan også en af grundene til, at jeg ikke træner. Det er fordi, at jeg fokuserer på nogle andre ting. Altså, jeg kan ikke sige, hvor lang tid det tog mig for at ligesom opnå den krop, som jeg ligesom har. Så spørger hun også, om jeg spiser noget bestemt i forhold til min træning. For eksempel proteinpulver eller andre ting. Og ja, det gjorde jeg. Det var ikke noget, jeg gjorde så meget i, men jeg gjorde det nogle gange. Men ellers så er det rigtig vigtigt, at man ligesom får indtaget noget protein, efter man har været op at træne. I hvert fald, hvis man ligesom vil bygge muskler op. Fordi man har nedbrudt noget i kroppen, og så skal det bygges op igen ved hjælp af protein. Jeg mener nok, det er sådan, det hænger sammen. Men ja, jeg havde sådan noget jordbærproteinpulver, som jeg lavede smoothies af, og det smagte virkelig ikke særlig godt. Men de gange, hvor jeg sådan lavede den der smoothie med det der proteinpulver i, der følte jeg virkelig, at det gjorde et eller andet. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg bare tænker, at det er super godt, at jeg får noget proteinpulver, og så føler jeg bare, at resultatet er blevet meget bedre, det kan jeg ikke sige. Men det er også nok bare at spise en ostemad for eksempel, eller man kan også drikke noget kakao, hvilket jeg ikke helt synes er sådan så optimalt, fordi der er sådan meget sukker i kakao. Det kommer selvfølgelig an på, hvilken kakao du drikker, men ellers er der protein i mælk og æg, og specielt i æggehviden. Så er der en her, der hedder Lærke Sørensen, som spørger, om jeg kun spiser sundt, og nej, det gør jeg bestemt ikke. Der kommer snart en What I Eat in a Day ud, vegetarisk version, hvor I også kan se, at jeg også spiser slik, fordi det gør jeg altså. Så er der en her, der hedder Louise, som spørger, om jeg bare træner herhjemme eller i fitness, og som sagt, så træner jeg herhjemme nu her, når jeg endelig gør det, men ellers så trænede jeg i fitness dengang. Så spørger Emma Geil her, om jeg startede med at træne, fordi jeg var ked af min krop. Og nej, det gjorde jeg ikke. Som sagt, så min krop jo egentlig okay ud, og jeg har egentlig bare sådan forbedret den, hvis man kan sige det sådan. Men nej, jeg var ikke ked af min krop. Så er der en her, der spørger, at hvis du har en virkelig dårlig dag, hvad gør du så for at træne? Og det er også et super godt spørgsmål. For mig, der tror jeg, at jeg ville sådan bruge det der er sket på dagen. For eksempel, hvis man har fået en dum kommentar eller sådan noget, så ville jeg ligesom bruge det i min træning, sådan at man ligesom bare kører lidt hårdere på og løber lidt hurtigere eller sådan. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Brug det der dårlige, der er sket til at få ud i din træning og bare gør det alligevel. Så er der en her, der hedder Emilie, som spørger, hvilke øvelser jeg bruger til min mave. Og jeg har simpelthen sagt lavet min træningsrutine, som I kan gå ind og se. Og det er sådan min mest brugte øvelse til min mave. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave flere træningsvideoer og vise jer en masse andre øvelser også. Så er der en der spørger, hvordan spiser du i forhold til træning og sundhed generelt? Følger du en kostplan, eller bruger du bare den sunde fornuft? Og nej, jeg følger ikke nogen kostplan. Jeg bruger bare den sunde fornuft. Det er jo selvfølgelig ikke altid, at den er så fornuftig, vel? Fordi ja, jeg spiser også slik, hvilket også lige leder hen til det næste spørgsmål. Hvor Fie Christine, hun spørger, spiser du også slik, chips for eksempel? Eller holder du dig til de sunde snacks? Og jeg kan egentlig rigtig godt lide sådan at lave lidt af begge dele. For eksempel så kan jeg rigtig godt lide pistachienødder, og så spiser jeg for eksempel det fredag aften sammen med noget chokolade og slik og måske også nogle vindruer, sådan når de er i sæson. Så ja, jeg kan egentlig rigtig godt lide at blande tingene lidt sådan, både noget sundt og noget usundt. Også fordi, at som sagt, så får jeg det også dårligt at slikke sådan i længden. Så derfor så er det meget rart lige at kunne spise en vindrue, eller hvad det nu skulle være. Men det var egentlig sådan det sidste spørgsmål i den her video. Jeg håber virkelig, at I har fundet den brugbar. Og hvis I har, så vil jeg rigtig gerne smide et like. I kan selvfølgelig også følge med på min Instagram, hvis I har lyst til det. Og jeg har også en Snapchat, som I kan gå ind og følge. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!